Hej Bjarke og Karoline. Hej. Hej. Jeg kan se, at I har været i køkkenet i dag. Bjarke, stiller du ikke lidt tættere på, så du kommer ind? Sådan. I har været i køkkenet i dag, og hvad har I lavet? Vi har simpelthen bagt en grøn citronmånekage. Hvor ser den lækker ud. Det er faktisk bare en helt almindelig citronmånekage, hvor der bare kommer grøn farve i. Fordi det skulle være lidt spændende. Okay, og det er dig, der har rørt rundt i den, Bjarke? Det er det. Så det er hårde, de hårde muskler, der har kørt rundt i dejen der? Ja, det er en maskine. Åh, det er en maskine, okay. Det er i orden. Hvad synes I ellers om at være i køkkenet? Jeg synes, det er fedt, men jeg synes, det er rigtig hårdt. Det er rigtig hårdt, ja. Jeg får ondt i ryggen. Nå, okay. Har I lært nogle tricks, I skal bruge derhjemme, når I skal hjem til mor og far? Ikke så mange. Nej. Men er det meget sjovt at prøve? Ja, det er hyggeligt. Ja. Det er rigtig hyggeligt. Nå, det er godt. Ja. Tak for det.